Hej. Hej. Hvordan går det? Det går fint da. Jeg vil gerne invitere dig til kirke. Ja. Går du i kirke nogle steder? Ja, i Ørslev. Okay. Men vigtigere end at gå i kirke. Hvis du døde i dag, vil du så være 100% sikker på, at du kommer i himlen? Det ved jeg faktisk ikke. Det ved du ikke? Nej. Vidste du godt, at i Nytestamentet kan man se, at der kan man være 100% sikker? Ja. Har du et par minutter, så jeg kan vise dig, hvordan man kan være sikker? Ja, selvfølgelig. Okay, du har nogle vers der. Der står for eksempel i Romerbrevet 3:23. Alle har jo syndet og mangler herligheden for Gud. Så lever vi op til standarden? Nej. Nej, det gør vi ikke. Men så står der her i kapitel 5, vers 8, samme bog. Men Gud viser sin kærlighed mod os, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Og i 1. Korintherbrev 15, 3-4 står der, jeg overgav jer nemlig som noget af det første, hvad jeg selv modtog. Det er Paulus, der taler. At Kristus døde for vores synder efter skrifterne, og at han blev begravet, og at han er opstået på den 3. dag efter skrifterne. Så det vil sige, Jesus han betalte for alt det, vi har gjort. Alle de synder, vi har begået. Det betalte han for, og så blev han begravet og opstået igen. Så vi ikke behøver at betale for det. Så evigt liv, det er betalt for os. Og så står der her i Johannes evangeliet 3:16. Til således elskede Gud verden, at han gav sin søn den enbårne, for at den hver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Så ifølge det her, hvordan bliver man så ikke fortabt? Ved at tro. Ja. Så den, der tror, har hvad? Evigt liv, du. Ja. Og så står der i Johannes evangeliet 3:18. Den, som tror på ham, dømmes ikke. Den, som ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Så det vil sige, at man dømmes kun, fordi man ikke har troet. Så det vil sige, når man en gang har troet på Jesus for gaven af evigt liv, altså tro på ham som den, der garanterer den gave. Når man en gang har gjort det, så dømmes man ikke og får evigt liv. Man får gaven, og så er man for evigt frelst. Og så står der i Johannes evangeliet 10, 27-28. Mine får høre min røst, og jeg kender dem, og de følger mig. Og jeg giver dem evigt liv, og de skal i al evighed ikke fortabes. Og ingen skal rive dem ud af min hånd. Så det vil sige, man kan heller ikke miste det, når man en gang har fået den gave. Det er Jesus, der snakker der, eller hvad? Ja, det er det. Når man en gang har fået den gave, så har man den for evigt. Og den kan ikke fortabes, fordi ellers er det ikke evigt liv. Det er ikke midlertidigt liv, det er evigt liv. Man kan aldrig tabe det igen. Når man først har det, så har man det for evigt. Og så står der i Johannes evangeliet 11, 25-26. Jesus sagde til hende, jeg er opstandelsen og livet. Den, som tror på mig, skal leve, om han end dør. Og enhver, som lever og tror på mig, skal i al evighed ikke dø. Ja. Så det vil sige, det er det eneste, man skal gøre. Tro på Jesus for evigt liv, så er man for evigt frelst. Og man kan aldrig miste det igen, så derefter. Så, Skal du have den tilbage? Nej, det behøver jeg ikke. Okay, tak skal du have. Jo. Hej. Du må have en god dag. Lige måde.